Yes, nu vil jeg gerne lige vise jer, hvordan I finder ud af, hvilken person I skal bøje jeres verbum efter. Det er sådan, at når man kigger på en sætning, nu har jeg så undladt at skrive et ord, men jeg kan sige, at det er verballedet, som det skal stå her. Det er noget, som Rita hun skal gøre med de her kager. Så vi ved, okay, Rita, hun er vores subjekt. Fordi hende, der skal gøre noget. Og det markerer vi med et kryds. Verballedet, det er det verbum, altså den måde, hun gør det. Eller det, hun gør, kan man sige. Det markerer man med en bolle. Og så er der dikuchen. Det er i det her tilfælde vores objekt. Det, som der sker noget med. Så når vi nu skal finde ud af, okay, Rita, hun vil gerne købe de her kager. Så har vi kaufen, som før, som der er et regelmæssigt verbum. Vi ved Rita, så tænker vi måske, der står ikke Rita nogen steder herinde. Hvor passer Rita ind? Men der kan vi så sige, Rita, det passer i tredje persons ental, for det kan vi erstatte med et sige. Sige et eller andet, kaufen, et eller andet, det skal man så bøje rigtigt selvfølgelig. Dikuchen, det ja, Rita kan erstattes ved sige. Og hvis vi så gerne vil bruge kaufen, så skal vi derfor kigge ned i tredje persons ental, som er et T, og der kommer derfor til at stå Rita kauft die Kuchen. Ja. Hvis nu at Rita kunne spise kagerne i stedet for at købe dem, så skulle vi bruge ordet essen. Essen kan altså sige, at det er et uregelmæssigt verbum, men selvom det er uregelmæssigt, så bøjer vi stadigvæk Rita som tredje persons ental, eller vi bøjer stadigvæk essen efter tredje persons ental, fordi Rita hun er stadigvæk sige. Men så der skal stadigvæk den samme endelse på med T. Det er fordi, at essen det er uregelmæssigt, så skal vi bruge vores lille huskeregel med, at uregelmæssige verber ændrer vokalskifte i tredje persons ental, og vi kan se det E. Så ifølge vores lille boks herover, så ændrer det altså vokalskifte til I, og ja, det gør det også. Så hedder det Rita ist die Kuchen. Og det er nej, det er ikke Rita ist die Kuchen. Det er ikke Rita er kagerne. Det er Rita spiser kagerne. Så det er rimelig vigtigt at huske det der ekstra S.